Så du kan. Hej min ven. Hvad hedder du? Jeg hedder Christian. Tag den af bold. Tak for det. Hvorfor græder du? Det er fordi, jeg må ikke komme til så min klassekammerater. Nå, nej. Randers Realskolens venner. Sørg for, at du også skal komme med på turen til Berlin. Kun rigtigt. Ja, det er så. Yes, man. Randers Realskoles venner er en stor kreds af tidligere elever, forældre og andre, der har interesse i Randers Realskole. Randers Realskoles venner sikrer et godt